Tom. Smil til kameraet. Yeah.
føler, jeg stod lidt i vejen der. Det tror jeg, vi er sådan. Ja. Jeg fik bare at vide, at jeg troede, at det ville stå på vejen. Ja, det fik vi også at vide. Vil du have 80, fordi så kan vi bytte plads? Åh, det jeg gider det ikke, Kasper. Thank you.
over. Så det er blanding, ven. Wow. Pernille Krav. Fuldført 80. Rikke Hauge. Annika Johansen. Katrine Frederiksen. Heidi Holm. Lærke Johansen.
Amalie Hvidinge Nielsen. Fuldført. Michael Laursen. Fuldført 80. Ja. Annette Munk. Jeanette Brøndum. Hans Peter. Fuldført 80. Lea. Ja, nej, nej. Du skal stå lige overfor. Jamen, vi kan stå her ved siden af. Sådan, der var flere kræfter. Godt, Mette Maj. Får også en præmie. Det er han ikke tæller med. Den anden, den der kommer anden sidst tæller ikke til får en præmie. Hvorfor ikke den der kommer sidst? Fordi så er det konkurrence i, hvem der kommer anden sidst. Nå. Der stedet med det er den der kommer anden sidst. Så skal jeg huske at sige, at der er en rosette til alle dem der har været med i dag. Grønne i kassen heroppe. Det er 3 dage inden vi kører hjem.